velkommen til TV2-nyhederne lørdag den 15. december 2030. Debatten raser i hele Danmark. Der er en stor diskussion om den nye nyhed om, at Danmarks Dannebrog er blevet udskiftet med EU's flag. Vi har været ude og spørge Danmarks befolkning, hvad de synes om denne nyhed. Jeg stiller nu op til Natalie Johansen. Hvad vil du sige til, hvis det danske flag blev skiftet ud med EU-flaget? Det er et meget godt spørgsmål. Det vil sige, det er aldrig blevet spurgt om før, men jeg tænker, når vi snakker nationalfølelse og sådan noget, jamen altså, så tror jeg da helt sikkert, at flaget spiller en rolle, men altså for mig personligt, jamen så bliver jeg hverken mere eller mindre dansk. Så du vil være ligeglad? Jeg vil nok ærge mig lidt over det. Fordi at det er efterhånden det er jo det eneste, vi egentlig har tilbage, der viser, at vi er Danmark, ellers er Danmark stort set internationaliseret. Okay. Er du klar? Ja. Okay. Hvad vil du sige til, hvis det danske flag blev skiftet ud med EU-flaget? Det har jeg det godt med. Det har du det godt med? Nej, det har jeg ikke godt med. Hvad vil det undvære? Det vil du godt undvære? Nej, det vil jeg ikke undvære. Hvorfor kan man ikke undvære det? Jamen, fordi det er Dannebrog. Det er der samme med at skifte dansk sprog ud med det tyske. Ja. Ikke? Det kan man heller ikke. Nej. Okay, er det ikke det? Jo, okay. Tak. Tusind tak. Det smukke og fredelige Dannebrog faldt ned fra himlen i 1219-tallet, og lige siden da har det været et symbol på dansk nationalitet. Og vi har her i Danmark brugt det til fodboldkampe, fødselsdage og andre nationale sammenhænge. Vi elsker vort land, når den sinede jul tænder stjernen i træet med glans i hver øje. Når om våren hver fugl over mark under strand lader stemmen til hilsene triller sig bøje. Vi synger din lov over vej, over gade. Vi kranser dit navn, når vor høst er i lade. Men den skønneste krans bliver dog din.